Hej, og velkommen til High on Cars Inside. I dag der skal vi simpelthen noget sådan rimelig kedeligt i dag, men det skal også til. Man skal have også lave de kedelige ting med biler. Jeg kører ikke Taycan i dag, jeg kører ikke M5, jeg kører ikke Cayman, jeg kører faktisk ikke en skid. Jeg kører bare min Marco Polo, truckerstilen. Og det er simpelthen fordi, den skal ud og have vinterdæk på. Og det er jo så, altså vi er midt i januar, så det er måske også på tid. Den har ikke rigtig kørt nogen steder, men Niels og mig, vi skal bruge den til at køre sydpå. Det kommer der mere om. Det bliver faktisk ret fedt. Vi skal ned og hente noget, som sådan for alvor er chef. Og der skal vi simpelthen bruge den her. Så tænker jeg, så kunne jeg lige fræse, fordi det er sådan, at der hvor jeg skal have hjul på, eller dæk på, holder lige lidt gode sager, som vi lige kan se, hvordan de har det. Så det tænker jeg, det kunne lige være med til. Nu fræser vi ud og mødes med Laugefar. Jamen, han er en, der styrer på det. Så er vi altså landet herude ved Hårup Dækcenter. De er så søde, de tager lige Marco Polo'en og fikser den nu, og så skal vi lige ind og lave noget podcast senere. Så nu ruller vi bare med det. Så i mellemtiden tænker jeg, så fikser lige bussen her. Der er en, der håndværker, og jeg har en gas på at tage den, så er det mig. Hvis der er nogen, der kan lave det, så er det fandme mig. Jeg ville lige have gjort den færdig, men jeg kan ikke finde nøglen. Så i stedet for, så jeg har nogle sager holdende hernede, så kan vi lige gå ned og hilse på. De sover vintersøvn, så lad os gå ned og tjekke det ud. Et styks verdens bedste bil. Der er måske nogen, der vil sige, at den godt lige kunne have blevet vasket, inden den kom ind. Den fik altså en stor klargøring, så den er coated og sådan noget. Den trænger lidt til en vask. Så står den bare her og hygger sig, indtil det bliver forhåbentlig snart sommer, og vi kommer ud og smøge igen. Der er faktisk lige sket en rimelig fed ting, som jeg har faktisk ikke selv været til det, men springeren, han har simpelthen skiftet noget ind i den her, så den er blevet helt up-to-date og moderne. Prøv lige at komme og kigge. Det, der simpelthen er sket, det er, at vi får skiftet hele midterkonsollen her til noget, der nærmest ligner en helt original. Men tjek lige det her. Giv lige tænding. Det er en af de ting, der er ved. Altså, det er fedt nok at have en gammel bil. Men det er også fedt nok at for eksempel kunne høre musik. Den skulle gå i stykker allerede. Nej, den skal bare lige i gang nu. Så tjek lige det her, mand. Så kan man bare... skal lige sætte min telefon til? Og lige høre et eller andet rigtig fedt. Spring din fucking spade, mand. Hold kæft, mand, det. Jeg skal bare høre fra den monobrønderne. Det er så sindssygt. Kæft, mand. Nå, men det er også okay. Så lad os da lige... Skal jeg prøve at spille noget? For eksempel, hvis man nu for eksempel vil høre en udmærket podcast med... For eksempel... Sådan nogle kæmpe idioter. Okay, så kan man simpelthen bare... Så gør man bare lige sådan her, så sidder man bare lige her, ikke? Og synes man bare, at livet det er bare fedt. I sin E39 M5, og så kører man bare fuld Bluetooth. Der er jo 18 højtalere i sådan en kabel her fra El Standard. Hold kæft, det er orden. Og så vil jeg godt lige skide skud på det her. En ting er, det er jo, så har jeg så også i alle nye biler. Jeg ved godt, det her det er ikke verdens pæneste holder, men prøv lige at tjekke det her. Whoops. Så springer han lige sat sådan en bit strømmeegner ind her også. Jeg glæder mig kraftigt med til at komme ud og køre den her igen. Vi snakker lidt i mobilers og sådan noget. Hvad så? Så bare lige ringe til Niels. Skal du aldrig ud og lave donuts til den her 6'er der, eller? Er det det, vi skal? Ja, hey, jeg glemmer fuldstændig, hvor fed sådan den her den er, Lasse. Man laver donuts, når vi rammer 20.000 på den her kanal. Jamen, det er lige før, jeg bare opretter 19.900 gmails for at få lov til at se det. For det vil jeg fandme gerne se. Man kan godt se, at jeg er ikke sådan en vant til. Jeg har altid læst alle steder, at hvis man skal have en bil opbevaret hele vinteren, så skal man huske at fylde top den op med Benz. Jeg vil bare sige, at det vil jeg sådan set skide på. Jeg har en ting mere jo. Jeg har også en Cayman stående. Så lad os lige se, om den også er her. Det kan også være. Skal vi se, om den kan starte den her? Skal vi lige have en? Skal jeg lige prøve? Jeg har faktisk ikke selv sat bilen ud, så jeg ved faktisk ikke, hvad for en af dem der. Altså, jeg ved det... Jeg ved, jeg ikke har købt sådan en Porsche-cover der. Den tæller så rim. Jeg tror, jeg godt, jeg vil bytte med det, der står under den der. Hva? Den har sådan en lille lidt brede skærm bagpå. Nå, men det er i hvert fald... Jeg har købt en fattig udgave. Jeg har bare købt et eller andet til Hansen. Men skal vi se om den er her. Se, den er ren, hva? Ren og fin. Kæft for den lille. Det glemmer man sådan lige, at det er en bit af en, sådan en her.
Ja. Tror du, den kan starte også, eller hvad, Lokke? Det er fandme fedt. JJ Detailing, de rendte den lige over, inden den kom ud. Nu har den selvfølgelig kørt herud, så den har fået sådan lidt snisk og snask. Men ellers er det rimelig. Jeg vil sige, den er ikke blevet vasket, siden vi havde den med på Bilstaberg. Og der vil sige, at de her fælge var sådan rimelig sjasket til. Men den står fint nu, og stadigvæk på klisterdæk og ting og sager. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg skal sælge den. Hvis du nu har lyst, hvis du nu mangler en Cayman S, den er gået 50, den er fra 08. Den har ikke alt for meget, så den er til at betale. Så hvis du mangler sådan en, så giv mig et skud. Det kan jeg godt ske, at jeg vil sælge den. Goddag, jeg hedder René Mammen. Jeg er bilhandler. Jeg har et godt tilbud til dig. Den har også et 19 som vinterdæk, for det ikke skal være løgn. Det er faktisk en fed kasse. Den kører rådent godt. Den eneste grund til, at jeg skal med sådan her, det er fordi, jeg bliver nødt til at få nogle penge i GT3 og spare kassen. Fordi det skal til at ske. Jeg bliver snart 41, så det er sådan set det. Skal vi så ikke bare gøre det tjek, om han er ved at færdig med at skrue nogle nye ruller på The Marco Polos? Jo, ellers så gør vi det sgu bare selv. Ja, det gør jeg. Jeg fikser det lige selv. Jeg har faktisk prøvet at skifte dæk en gang på en bil. Altså ikke dæk, altså hjul. Det kan jeg faktisk godt finde ud af. Hvad? Jeg har gjort det, altså sådan. Det tog ikke sådan sindssygt lang tid. Altså sådan, okay, det tog måske rimelig lang tid. Jeg er fandme ringe til den slags. Så det er godt, der er nogen, der vil hjælpe det. Bum, så kom der altså nye røgser, skulle til at sige. Nye vinterdæk på Marco Polo'en. Jeg kører faktisk rigtig fint med dem. Det er så fint. Og vi fik lige sagt goddag til M5'eren og Cayman. Så det er sådan set fedt nok. Tak fordi I så med.